Flyer er værktøjet til erhvervsnetværk, der binder netværket sammen mellem møderne og gør det nemt at referere forretning til hinanden. Nikolaj er facilitator i et erhvervsnetværk, hvor deres fælles mål er at skaffe gode kontakter og mere forretning til hinanden. Men Nikolaj synes, det er besværligt for medlemmerne at dele hinandens oplysninger videre og referere forretning mellem møderne. Visitkort på alle medlemmerne er ikke til at have med og finde rundt i. Flyer er en mobilapp, der er skræddersyet til erhvervsnetværk. Med Flyer har medlemmerne i netværket en let og overskuelig oversigt over hinanden. De kan søge på kompetencer og videregive hinandens unikke digitale visitkort. På den måde bliver medlemmerne hinandens ambassadører, når de er på farten. Nikolaj, som er facilitator, bruger også Flyer til at koordinere arrangementer for netværket og kommunikere med medlemmerne mellem deres møder. Flyer samler netværkets aktiviteter et sted til gavn for både medlemmerne og Nikolaj. Flere førende erhvervsnetværk bruger allerede Flyer med stor succes. Kontakt os for at prøve Flyer i dit erhvervsnetværk og oplev, hvordan Flyer binder jeres netværk tættere sammen og skaber mere forretning. Flyer, værktøjet til erhvervsnetværk.